Rigtig hjertelig velkommen til koncerten her. Vi har glædet os utrolig meget til at præsentere et show, tør jeg godt kalde det, med alle mulige forskellige slags musik og drama. Jeg hedder Jørgen Graven Nielsen, og jeg er stadigvæk den nye musikskoleleder. Jeg har lovet kun at sige en gang mere, at jeg er den nye Poul Christian. Det skal jeg nok lade være med at fortsætte med, men det er i hvert fald mig, der er chef for det her foretagende her. Det er jo altså både musik og kultur, I skal være vidne til i aften. Det er mest musik i dag, det er jo en koncert. Men der er også optræden ved Avantgarden, I har set, de kom her forbi. Jeg håber, I kunne se noget af det, også de, der sidder hernede i salen. Der er billeder fra billedskolen, fra forskellige dramahold, som bliver projiceret op på lærredet oppe bagved. I pausen kan man så godt få lov til at udfolde sine egne kunstneriske talenter. Der kan man nemlig få lov til at male fanden på væggen, skulle jeg helt så sige. Hvem det så er, det kan man jo selv bestemme. Og det andet, som Carsten, borgmesteren, også sagde før, var jo netop, at det er hele Musik- og Kulturskolen. Det er fra alle vores fire afdelinger, Sydøst, Fensvang, Nordvest og Næstved, altså hele Næstved Kommune. I vil få at høre alt mulig musik. I har allerede hørt en masse forskellige. Det bliver blandet. Vi prøver at køre de her skift så hurtigt som overhovedet muligt. I vil komme til at høre klassisk musik, pop og rock, og hvad ved jeg, endda selvskrevne numre, som den vi hørte før, Nina havde selv skrevet sin musik. Koncerten er opdelt i fire blokke. 2 plus 2, kunne man sige. Det er det, der har de røde og de blå og de grønne og de lilla farver i programmet. Når rød blok er i gang, det er de nemlig nu, så er de alle sammen ude bagved. Det er derfor, de ikke kommer ned. Så har vi ikke sådan en hylder frem og tilbage. Rød blok var der altså først, det var der, hvor borgmesteren talte. Så kommer blå blok, og så skifter man der, og så kører det hele aften. Der er en pause på 20 minutter. Når pausen er overstået, ringer klokken, og baren er åben i pausen. Vi går videre i programmet nu her, og vi skal have nogle fællestime for sangeleverne fra Sydøst.